kvalmende anmeldere fra Vi folder drømmens faner ud. Denne sang er tilegnet et par kvalmende anmeldere, arkitekternes privatliv og en hemmelig pistol. Det begynder i blåt, og det vil muligvis ende med et tyrkisk bad i en skov af appelsiner. Lunkne toner til smerte for hyklere opdyrkes af akaciernes sang, og elektriske vækkeure vil som en fuldendt krashoppe parre sig med en afskyelig og simpel stol. Igennem timernes fuldendelse høres aristokratiets snavsede farve. Ballonger, guldtæpper og flasker med lim ryger til værs som det endelige tegn på sejr. Mens glæderne modnes, maler de ufrugtbare instrumenter et billede præcis så smukt som hundelorte på en ministers skosål. Og den allerstørste fryd og provokation er, at resterne af hele dette falske karneval overlades til sig selv. De sultne blikke fra de uspiste børn og de eleganteste kvinders fortrolige og ærlige makeup.